Make the ground shake. Hej drenge og piger, mit navn er Anthony Gameplays, og i dag skal vi lave en gameplay, eller let's play Minecraft, første video. Og jeg starter ud med at sige, at hvis vi kan nå 10 likes, kæft det kunne være fantastisk. Og hvis I vil være i episode 2, så giv mig 10 likes, så kommer vi ind i episode 2. Ja, lad os lige finde noget træ, oh shit. Hvordan jeg skal få stor skærm. Kom op i det her hul. Okay, der er et egetræ herovre, der kan se, der er sten i baggrunden. Derovre. Der går vi lige hen og ser, om vi kan finde noget kul. Det er meget easy måde at få kul på. Jeg tror, den her kommer til at blive 10 minutter lang hver episode. Nogenlunde. Måske lidt mere. 10 minutter eller 13, eller... Det kunne faktisk også være under. Jeg ved det ikke helt med det nye. Men det finder vi ud af. Og det her, jeg er blevet... Faktisk blevet jeg... What the fuck? Holy shit! Fuck. Hvad er det her shit? Nå, men jeg er blevet inspireret af at spille Minecraft af en af mine allerbedste venner. Jeg ved ikke, om jeg vil sige hans navn, men vi kalder ham Bob. Bob viste mig Minecraft, og... Ja, mig og Bob og så var venner lige siden. Han spillede Minecraft derhjemme, og jeg ville bare gerne spille Minecraft. Han lavede sådan en syg verden med glas over hans hus og sådan noget. Jeg synes bare, det var fucking sejt. Så jeg ville også spille det. Jeg har skrevet noget i kommentaren, hvis Bob gerne vil have, at jeg siger hans navn, og så sender han til kanalen. Jeg ved ikke helt. Måske bliver han sur på mig. Jeg vil ikke have det. Men han lavede sådan en der psykopatisk sejby. Så jeg plejede min far om 175 kroner, 75 kroner faktisk, om jeg kunne få Minecraft, og det fik jeg så. Og nu har jeg Minecraft. Så det er en lidt sjov historie. Jeg forstår ikke, hvad det her er. Er det jord? Groft jord? Hvad findes der groft jord og fint jord? This is Sparta. Der kunne jeg lade os lige tage det. Vi kan jo bo hernede, eller oppe på toppen, eller sådan noget sygt. Jeg synes, vi skal bruge ind i væggen i starten også. Det er jo noget psykopatisk. Der. Lad os lige lave en økse og en pickaxe. Nå, men mig og Bob går stadigvæk i skole sammen. Og det er sjovt. Det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Det er rigtig sjovt. I det hele taget ville jeg faktisk være sammen med ham mere, end jeg ville faktisk ved at spille computer. Det ville være meget mere grinerende at være sammen med ham, end at spille computer. Han har den der attitude, hvor man bare siger, fuck that shit, lad os bare spille. Jeg ved ikke, måske er det ikke livet endnu. Jeg skal først blive ældre og finde ud af, hvordan livet faktisk er i den store og hårde verden. Jeg ved det ikke. Nå, jeg skal lige samle noget kul. Og... Så kommer sådan en bibellyd lige om lidt. Jeg ved ikke, om 6 og 50 sekunder. 6 minutter og 50 sekunder. Så er det fordi timeren er over. Så skal vi... Ja. Jeg ved ikke helt, om der er 15 minutter på en nat her i Minecraft. Det kunne det godt være. Jeg synes bare, vi skal bruge herinde imens. Lad os gøre det. Det er meget ret sted at bo. Fuck, hvor sygt, der er lukket af, sådan så selve grisen ikke kan komme igennem. Fuck, hvor sygt, så kan vi ligesom lave en farm eller sådan noget. Lad os lige tage det her nu.
Jeg starter bare lige ud med 8 stykker kul, eller 8 stykker fakler. Sted at bruge her, mens jeg vil så grave det her ud, og så skal vi lige ud og finde noget uld, faktisk. Tror jeg godt, jeg lige må sætte spor. Nej, det kan jeg ikke. Nej, vi bruger ikke sådan noget på denne bane. For det her er legit. Det kan man selv godt få. Det er legit. Lad os lige lave en ovn, så steger der maden, imens vi er ude. Lad os lige gå derop og tjekke den ud. Ja, det ser uhyggeligt ud. Okay, der er kul herinde. Det vil være godt. Det er godt. Men jeg tror bare, vi gemmer det sådan, så hvis vi nu har virkelig brug for kul, så kan vi bare komme herop. For lige nu har vi 20 stykker kul eller sådan noget. Okay, jeg ved i hvert fald, hvor mit hus er nu. Det er pinpointet. It's a whole new world. I can find. Oh shit. Er det bjerggris eller sådan noget? What the hell? Nå. Vi får da i hvert fald noget med hjem. Vi skal skynde os tilbage, når vi er færdige med det her. Det skulle da... Hvad hedder det der? Så går man herop, og så siger man... Hvad hedder det nu? Den der abe, der holder den der... løvernes konge. Så holder den der abe, den der... løve ud over. Og ved at tabe den, og så dræber den, og så videre. Nej. Simba, er det ikke det, det hedder? Hakuna Matata. Det kalder vi vores sygde. Hakuna Matata. Det er det bedste ord på jord. Hakuna Matata. Det er sygt nok, vi fandt det her sted. Lad os se, hvad seeden er. Jeg ved ikke, hvordan man finder de der seeds eller noget. Men I kan se den deroppe i venstre hjørne, så kan jeg lige finde ud af, hvor I vil hen. Nej, det er så sejt det der. Skal med. Vi kommer ikke ind på den. Nice shit, der er mere på. Skal lige herop. Det var godt, vi lige fik noget mad der. Nå, lad os lige bygge den er færdig.
store verden. Nå, en dreng og pige, jeg bliver altså nødt til at stoppe videoen her, fordi ellers så bliver jeg bedøvet af mine hører ting. Nå, jeg håber, jeg kan lide den første video, og husk, at vi skal ramme 10 likes. Hvis vi får 10 likes på den video, kommer der episode 2. Og ja, husk at like min Facebook profil, og følg mig på Twitter, Instagram og så videre. Det hele vil være noget link nede i beskrivelsen. Og vi ses senere. Peace.